Ja, men det kunne godt være, at jeg lige skulle prøve at starte Shelby'en op i dag, så man lige får mulighed for at høre den i dens vildeste brøl. Sådan har jeg sat den ud. Nu vil jeg lige gå ind og starte den op. Jeg vil lige prøve at sætte den her. Sådan.